Bah? Tem que não, tem que não. Jo, Filma tu. Jeff, você. Não. Você é da Melo? É. Okay. Hello guys. We have been ude og købt some Prime. Ikke også, Tinky? Ja. Yeah. Yes. Vi har Blue Apple. Nummer 9. Dem har vi drukket, men der er stadig sådan en lille chat tilbage hernede, som vi kan se. Ikke også? Og så har vi Tropical Punch og Ice på. Ja. Siger jeg bare. Vi laver også en lille schema. Hvor er det smager bedst? Mm? Så var den her. Vil du prøve at smage på den? Og jeg har ikke tæt hår endnu, kan I se. Nej. Hej. Kom nu. Smager den godt? Nej. Du spildte din Prime. Nej. Dyre bare dråber. Spildt? Hvad fuck er det her? Tænker jeg, okay. Jeg tænker, vi må give den en første plads til at starte med, fordi der er jo ikke andet, der er jo godt. Prøv med den her. Ej, det smager kunstigt. Hvad skal jeg sige, du er bare en anden plads, der er jo ikke andet, vel? Noget der er... Jo, men det er den her. Den første plads. Ja, Trouble Cat Punch. Det var også lige at købe i dag. Ej, føj. Vil du prøve at smage? Nej, det vil jeg ikke. Åh, hold i hovedet det der. Åh, mig. Det lugter ikke så værd, som den smager jo. Jeg vil sige sådan her. Den første... Okay, så er den her. Lemon lime. Det var der, hvor der var B-vitamin og alt det der i. Ja. Jeg gik en lidt bitte tog tilbage. Ja, men stillingen ser også sådan ud. Så sidst. Først. Nå, okay, så sådan her. Ja, det vil jeg så ikke sige. Tinky siger først, anden, tredje, fjerde. Og som I kan se, der er pand på her, men det er også der ikke det der, ligesom det samme. Mest det, det vil nok gøre den. Sådan her. Det er det først. This is my stilling. De her to, de blev købt, da Nico kom til Danmark. Og de her to har vi købt i dag. Prime. Nå. Men I må hygge jer derude. Hej, hej. Wow.